Okay. Kan du rykke lidt? Er det ikke snilt? Wow. Det er så underligt, for jeg plejer at sige godmorgen, venner. Hej venner, velkommen til den her video. Velkommen til, at jeg har kollektivet med i en ægte, vaskeægte siddende video. Det er faktisk længe siden generelt, jeg har lavet en siddende video. Men det her, det er Rasmus. Hvis I ikke kender ham, så er det far til Bo. Og det her, det er Katty. Som I kan se på titlen, så skal vi i dag lave Sandhedens Team, som er en video, som er fed. Jeg elsker selv at se den. Jeg synes, det er grineren, og jeg har faktisk lavet det et par gange før. Og nu synes jeg, at vi skal lave den her kollektiv, fordi at der er mange spørgsmål, der tit kommer til os tre. Hvis I ikke ved, hvad det går ud på, så handler det om, at vi svarer på spørgsmålene hver for sig. Så bliver det klippet sammen, og så er det sådan, er vi enige, er vi ikke enige? Vi er hudløst ærlige. Ja, det kan man gerne være. Det skal man. Ja, ja. Det skal man være. Nej, det skal man være. Godt. Jeg synes faktisk bare, at vi skal gå i gang med den her video. Giv den et like, hvis I synes, det er fedt, og hvis I kan lide det, og hvis I vil have mere af det her. 3, 2, 1, så er der ball. Kør! Skal jeg svare på alle? Undskyld, lige spørg. Ja. Er jeg lidt for lav til at sidde her? Nå, vi tager det første spørgsmål. Hvem har bollet med flest? Det tror jeg er Badine. Det tror jeg måske Badine har. For det første så er hun jo meget ældre end os alle sammen. Det skal vi lige huske på, ikke? Jeg ved, Ralle har haft en kæreste i 7 år. Og jeg har været sammen med den samme i 7 år. Så har man jo ikke bollet med hele byen. Jeg er ret sikker på, at det er Badine. Jeg vil i hvert fald svare Badine til den her. Hvad siger Ralle? Jeg tror, han har været en vild bas, da han var yngre, og det kan jeg love jer. Det her. Hvem kommer altid for sent? Det gør jeg. Den er jo lidt nem. Det gør Ralle, og det gør han. Ralle er lidt utilregnelig på det her punkt. Jeg kommer fra familien for sent. Vi kommer altid. Hele vores familie har altid kommet for sent. Han kommer en time eller anden efter, han siger, han kommer. Man skal altid regne med, at man kan godt få en enten aflysning, eller at han rykker. Så den får han helt gratis, den her. Jo. Så derfor så er det 100% Rasmus Andersen, og det er det. Og det er det, mand. Det er pisse dumt, men det er nok mig. Hvor kæft, jeg kommer tit for sent. Hvem er den mest akavet? Hvem fanden er den mest akavet? Jeg ved ikke. Jeg synes ikke rigtigt, vi er akavet nogen af os. Og jeg synes ikke rigtigt, der er nogen af os, der er akavet. Den må jeg lige gruble lidt over. Det synes jeg faktisk er lige svært nok. Jeg synes ikke, der er nogen, der er akavet faktisk. Vi er lige ud af posen. Fuldstændig. Tutter, hun siger nogle gange nogle ting, hvor man er sådan lidt, hvor helvede kommer det fra. Ja, det skal jeg ikke engang sige en gang, for det gør jeg også. Hvis jeg endelig skulle vælge en, så vil jeg nok sige Ralle. Og så alligevel ikke, fordi han er jo ikke akavet på den måde. Er han akavet? Jo, det er han faktisk akavet. Nogle gange, så er han akavet. Jeg tror, at det kan være Badine. Hun kan godt være sådan en lille smule akavet. Jeg er ikke akavet overhovedet en skid. Det bliver Ralle. Han er sgu den mest akavet. Det kan kun være Ralle. Hvem af jer har højst sandsynligt et godt øje til en? Hvis nogen af os har, så er det nok mig. Det kan jeg lige så godt indrømme. Jeg tror, at... Det er mig og Nat. Tutter har et godt øje til Ralle. Vi har begge to nok lidt et øje til en. Jeg håber, de finder ud af det. Hvem prutter mest? Det gør vi alle tre. Det gør Ralle. Han skider lige så sent, som da han gik ud af døren for 3 minutter siden. Lige før var vi inde ved Badin alle tre, og lige pludselig kommer der en ordentlig skid fra Ralle. Så der vil jeg sige ham. Den får han. Jo. Hvem har færrest penge på kortet lige nu? Det ved jeg, at det er mig. Nat, hun er pisserig. Hun har flest. Jeg ved ikke helt, hvor mange penge jeg har på mit kort lige nu. Jeg bruger mange penge. Jeg kommer til at købe alt for meget tøj, drikke alt for meget alkohol. Jeg ryger mange cigaretter. Det koster mange penge. Det er mig. Færrest penge på kortet den her måned, den er ikke lige så god. Jeg har lige haft en hund, der skulle opereres, og ja... 0. Jeg tror måske, det er Badine. Hun kan også godt lide at købe ting og sager engang, men hun er sgu en shopper, og det er hun. Jeg er ret cute med den her orange hue. Jeg har ikke rigtig nogen penge lige nu, men Badine, hun er broke som i broke. Det var ærgerligt. Så ved jeg det derude. Hun spurgte mig på et tidspunkt her for nogle måneder siden sådan her, om jeg lige ville købe nogle cigaretter til hende, og det ville jeg gerne og sådan noget, men så kunne hun lige overføre 48 kroner, fordi det er det, hun havde på sit kort. Om hun måtte låne de sidste 3 kroner, jeg var det meget. Hvem er Badine og Nat? Er mest tilbøjelig til at have sex med Ralle? Det skal jeg lige tænke lidt over. Nej. Slap bare helt af hjemme i stuen. Altså jeg vil sige sådan her, at de begge to de prøver ret hårdt at få mine underbukser af, vil jeg sige. Altså det gør de. Begge to. Ej, for sjov. Det er 100% Nat. Altså, det kan jeg love jer. Det er jo nok Nat, vil jeg sige. Her der tror jeg sgu nok lige, jeg bliver nødt til at sige mig selv. Der er ikke lige noget, hvor jeg lige har tænkt, Rallen. Hvem ryger flest smøger? Fuck, vi ryger mange cigaretter egentlig, det er ikke så godt. Så mange smøger ryger vi heller ikke. Det gør jeg nok. Jeg vil gerne stoppe, så jeg vil ønske, at jeg ikke kunne sige mig, men det er sgu nok. Ej, det må være Ralle. Jeg ryger 25 cigaretter om dagen.
Jeg tror, det er Ralle. Han ryger sgu derudad som en skorsten, og det gør han. Og hvis han kommer og siger andet, så... Og det er fordi, jeg elsker at drikke kaffe og sidde på kvæg, og alle mine venner ryger. Så ryger man mange smøger. Så det er nok mig. Jeg gav ham en pakke, da han skulle ned og mødes med nogle venner. En halv pakke cigaretter. Og her til aften er den gone with the wind. Hvem er mest åben omkring sit sexliv? Det er uden tvivl Badine. Det tror jeg er mig, fordi jeg taler bare. Jeg vil skyde på, hvem der ved hvad. Jeg vil sige, Badine, hun er meget åben. Jeg snakker ikke rigtig om mit, og Ralle snakker ikke rigtig om hans. Og jeg tror, det er hendes, vi sådan generelt hører mest om. Jeg taler bare ud af min sure, gamle mund. Badine, siger jeg. Så jeg siger Badine. Jeg tror, det er mig. Hvem har flest hemmeligheder over for hinanden? Jeg tror, det er Nat. Hun er jo YouTuber og sådan lidt kendt på en eller anden måde, ikke? Har jo mange venner, som også er kendte. Så på den måde, så har hun jo selvfølgelig ting, hun ikke kan dele med os andre, hvilket er helt fair. Hun har i hvert fald noget, hun ikke kan sige til os andre, hvilket er helt okay. Jeg tror ikke, der er nogen af os, der har de vildeste hemmeligheder i byen. Jeg har ikke rigtig nogen hemmeligheder, føler jeg. Det er ikke mig i hvert fald. Jeg føler ikke, der er noget, jeg skjuler. I hvert fald Badine, hun ved alt. Det er Rallen. Jo. Der er mange ting, vi ikke ved om ham. Det er også klart, der er også mange ting, han ikke ved om os selv, er der. Ralle kunne jeg godt forestille mig, han er sådan en, der har en masse hemmeligheder, men han snakker ikke med os om sådan nogle hemmeligheder. Det er nok noget, han gør med sine venner. Så jeg tror, jeg siger Ralle. Jo, det er Ralle, der har flest hemmeligheder. Han har en masse, han ikke har sagt endnu. Han får fandme mange af dem, mand. Han vinder. Kan man vinde? Hvem er mest gavmild over for de andre? Vi er alle sammen meget gavmild, alle tre. Altså, jeg personligt vil give min bare røv væk, og det ved jeg også, at Nat hun vil. Ralle, han giver til højre og venstre. Han er sådan, stjæl mit mad, tag alt i mit hjem, han er ligeglad. Jeg kan tømme hans lejlighed og tage det ind til mig, og han er ligeglad. Mine venner, jeg vil give dem alt. Jeg er pisseleret. De måtte sove, og de måtte spise, og jeg kunne... Jeg vil dele alt med mine venner. Jeg vil også give min højre nosse til min kammerat, hvis han fik brug for den. Så mig, jeg vil give min bare røv væk. Den får Ralle fandme, fordi han disker op med morgenbord og nybagte boller, og hvis man lige har haft en lang dag, så kommer han bare disket op med det ene og andet. Jeg gik rigtig meget i et par bukser, som han havde, og det mente jeg med at få, fordi jeg brugte dem så meget, så var han sådan, vil du have dem? Ej, den får han. Han er fandme gavmild. Hold kæft, mand. Men det var det, og nu tror jeg lige, jeg vil lave en prank og så skrive et ekstra spørgsmål. Hvem ville være dum nok til at brække begge arme og falde i en sø? Nu vil jeg hente de andre, så det er deres tur. Ralle har skrevet en ekstra en her, kan jeg se. Hold kæft, hvor er han for meget. Nul! Hvem ville være dum nok til at brække begge arme og falde i en sø? Det vil du selv. Og så har han tegnet en tegning, som jeg synes, vi skal få illustreret og solgt på nettet. Det er måske hans egen, han har lavet. Jeg vil spørge Tutte, om den ser sådan her ud. Tak fordi I så med. Ses. Det er Bos horn. Er det ægte? Prøv at smage på det. Prøv at se, om det smager horn. Vil du lave en outro? Ja. Tak fordi I så med på den her video. Det var pisse sjovt. Nu skal vi alle sammen... Ej, okay. Tak fordi I så med på den her video. Husk at følge os alle sammen på Instagram. Natasha Vind, Katy Bunde og Fartebo. Det var været pisse sjovt. Det er nogle gode spørgsmål. Jeg vil sige sådan her, de var lige til grænsen. Af hvad der var sjovt at svare på. Især det der med narko og kriminalitet, det var så lige i gang. Ej, hvor er det åndssvagt, så nogen har nok slet ikke været. Nej, det var sjovt. Det var en prank. Nå, men tak fordi I har været så gode at stille de her spørgsmål. Kommenter, hvis I vil have en part 2. Ja, god idé. Jeg gør sådan her, fordi der er en, der lugter askebær ude af hunden. For sjov, Katy, slap af. Nej, vel. Vi skal lige passe lidt bedre på hende her, fordi hun har det ikke lige så godt. Ej, styr dig. Mærk mine hænder. Hallo Katja, prøv lige at lugte den her. Og jeg mener, prøv at lugte. Du dør, når du lugter. Du er nedtur, og du er nedtur. Prank igen. Tusind tak, fordi I så med. Gå ned og skriv, hvis I vil se en part 2. Yes, gør det. Og så ses vi bare igen i min næste, forhåbentlig, blog. Hej. Yalla, bye. Ses derhjemme! Kan du høre, hvad jeg siger? Yalla, bye!